Den er død. Så har jeg fået 6 kill. Eller 5. Wow, han løber bare ind og knife mig. Han vidste, at jeg sad der den her gang. Jeg så sætte der hele tiden bare nakket. Double kill. Oh! Ja. Headshot. Jeg smiger dem bare indtil. Nu skal de dø. Oh yeah. Han er lige derinde, Mikkel. Hey, kom. Der. Hvor skulle den blive? Jeg kører frem med det våben her. 11 død 2. Nej, vel! Så kan man bare døren. Ja. Han er dernede på sprung. Jeg har low armor. Jeg tager en anden våben. Waze er foran. Det. Han er død. Jeg skal have 2 kills mere, så jeg tager. Ej, nu er den heller ikke flere patroner, mand. Det kan du ikke mene. Ja, jeg har ikke engang flere patroner. Nej, vel! Vil du ikke lige hjælpe mig, Emil? Bliv her. Jeg kaster en carpacks. Ja, det gjorde de jo. Yes! Han er inde i huset. Jeg gik bare ud, fordi jeg skulle agte noget kop. Det var så ham. Den er død. Ja. Jeg stod lige og var i gang med at finde våben, fordi jeg lå helt tør for armoren med den her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er næsten ikke har armor, jo.
Den har kun 60 patroner. Wow. Jeg lavede lige sikkert, inden jeg skulle lave. Okay. Lavet 2 gange, men den har ikke flere patroner. Du bruger 30 på et cover, og den har kun 60. Det vil sige, at den faktisk kun har 2. Så du kan kun lave 2 gange. Fuck, den har lidt armor. Jeg er nødt til at sætte det der på, så den har dobbelt armor. Det er jeg nødt til. Nej, man. Og der var nogen, der gemte sig. Nej, der var en anden på hvad? Advanced UAV. Advanced UAV? Det er også sådan, at du kan se dem kortet og hvilken retning de kigger. Fuck, jeg blev hurtigt sådan. Lige så når jeg så ham, så plukkede han bare mig noget. Oh my god. Okay, jeg fik ham. Nej, det er kill confirmed. Wow, hvad var det, mand? Jeg løb bare rundt om hinanden. Den kan slet ikke få mig rundt. Wow! Wow! De er ved med at bruge granatkaster nu. Kommer han på siden af. Det er så typisk, mand. Han kommer op ad trappen.
Hold nu op med at bruge granatkaster. Okay. Yes. Du tager den ned og Tom. Okay, det gør jeg. Jeg kunne ikke se ham. Jeg skød bare der, hvor jeg tror, han var. Fuck, man. Kom en granat, det er jo også det. Nej, vi gør ikke. For jeg tager et bedre våben. Bare for lige at prøve det her våben. Det var engang en af mine yndlings, så prøvede jeg lige igen. Men det er det ikke. Brug den der for ham! Derfor jeg stopper med at spille der nogle gange. Fordi det er også så dårligt lavet. Hvorfor? Er det dårligt? Det er hvis man knifer en, så knifer man ikke en. Det er jo fordi, du ikke rammer ham for helvede. Det er ikke dårligt lavet, men det er faktisk bedre lavet end i virkeligheden. For her er der meget større chance for at ramme en iPhone, der er i virkeligheden. Så er det jo ikke meget bedre lavet. Ja, fuck! Oh my god, det er så godt forkert. Det er så godt, det der lavet han. Fucking nakker mig på et skud med et fucking dårligt vand. Jeg overlevede en bombekast. Et menneske kom det efter. Han var fucking op. Jeg overlevede en bombekast. Kommer en op. Det er jo normalt så dårligt. Jeg er lige på sigtet, jeg skyder. Jeg bruger nærmest et helt magasin, men jeg er lige på sigtet, jeg rammer kun en. Nogle gange går det ikke godt, andre gange går det. Nogle gange går det super godt. Har du lagt mærke til, hvor sjovt det er blevet? Eller sådan ikke. Hvor mærkeligt det er. At nu vinder vi rigtig meget i Domination. Engang vandt vi alt, men ikke så meget Killcontrol af Domination. Nu vinder vi rigtig meget Domination og sådan lidt i Killcontrol næsten. Og så også kun sådan lidt i Team Deathmatch. Det er ikke sådan helt vildt meget Team Deathmatch. Jeg kaster en granat på ham. Kaster en granat lige i hovedet på ham. Og det døde han af. Han døde ikke, da den sprang. Han døde af, da den ramte. Det er klart. Oh my god. Jeg kommer ham lige i maven. Så kommer der et marker. Hvad så i granaten kommer? Let's play. Triple node enabled. Emil, kom op til Deathmatch. Pinball. Emil, sekunder nu, 5 sekunder, 4 sekunder, du skal bare stemme.
Det er godt. Nu owner vi den. Er du klar på det? Hvad? Hvad siger du? Ikke nogen? Nej. Nej. Triple mode enabled. Nej. Han er anonym. Nej. En anden en, han er anonym. Jeg må ikke sige, hvad han hedder. Triple mode enabled. Det er Emil, så. Nej, han har fået sådan et eller andet... Han kan næsten ikke gå på sin fod. Han har fået en eller anden neglerod. Let's play pinball. Og han skal til lægen med det eller sådan noget, ja. Så han er hjemme. Og jeg kan ikke høre, hvad du siger, så kom hen til, at du skal tale med mig. Pinball. De kommer. Hey Emil. Kom så. Triple mode. Nej. Enabled. Enabled. Taber ikke. Enabled. Jeg tror, det er 4-4. Tror du det? Pinball. Det er klart, at vi taber. Nu skal bare være helt nede. Triple mode enabled. Kom on. Jeg fik ham lige efter. Hvorfor får jeg sådan en shooter? Triple mode enabled. Der kommer en op. Jeg ved ham. Han kommer ind. Jeg vil lige få det der. Let's play pinball. The payback. Jeg lå ind. Jeg tror, det rammer mig. Nej du. Pinball. Jeg får der en op. Jeg fik en du er sådan Sut. sur. Eller noget, du lyder. Nej, sur. Så er det sådan. Om det sådan, eller hvad er spillet lige nu? Ja, virkelig meget. Jeg er virkelig lyst til bare Bare på grund af, at ja, lige nu jo, det er for sådan det. Bare slet det, så har jeg spillet det igen. Det er også sådan, det er bedre end os. Så taber jeg det for mig, så det er også Så nu er det fordi, jeg bruger en P7. Jeg kan altså ikke se, hvad der er galt i, at jeg bruger en P7. Lad være med at bruge.
Så er vi da nået op til dem. Det kører godt for os lige nu. Godt, vi fører da. Et kill mere, så er vi vundet. Se, tabte vi. Du skal ikke tro, vi taber hele tiden. Det er det, vi taber af.